virkelighed eller fantasi? Lige en kort forklaring af filmen. Det er en fantasyfilm, men et krimi, hvor der er slagsmål og mord, og lidt stumfilm over, når det er, at de slår sig. En dreng sidder og keder sig og får en veninde på besøg. Og så opfinder de en tidsmaskine og rejser over anden verden. En magisk verden, som hedder Lalandia, hvor de så ser en familie, der laver og spiser sundt og dyrker noget motion. I den fantasiverden sker der noget krimi, hvor drengen bliver myrdet, og pigen forsøger at opklare det sammen med politiet. Pigen kommer op og slås med Barley og kommer til skade og kommer så på hospitalet, hvor de forsøger at hjælpe hende, men hun dør og kommer over i Nangelima, hvor hun møder Bob, som er en minions, der er blevet væk fra de andre, og figurerne fra Brødrene Løvehjerte. Præsentation af rollerne fra den virkelige verden. Magnus er en dreng, der går i 2. klasse. Det er ham, der sidder og skal lave en opgave og få besøg af en veninde, og han er den, der rejser i tiden. Han bliver myrdet i fantasiverdenen, der hedder Lalandia. Sofie er den pige fra virkeligheden, som er en pige, der er til at stole på. Hun er meget modig, hun er en god ven, og hun er den, der hjælper i den magiske verden med at opklare mordet på Magnus. Hun er en af hovedpersonerne, og hun ligner en almindelig pige. Moren i den virkelige verden, det er en, man ikke ser, men en voksen kvindestemme. Figurerne fra Lalandia, som er fantasiverden. Lise, hun er mor til de 3 børn. Det er hende, der passer på børnene, laver mad, og den, der viser meget omsorg, er forstående og meget kreativ. Hun har spidse ører, som en elver, og går i noget fremtidstøj. Anne, hun er den ældste af de 3 børn fra Lalandia. Hun er den, der er meget sund, så rigtig meget sund mad, og dyrker meget sport, og hun er meget aktiv. Hun har også spidsører og er en rigtig pige. Annette er den mellemste af børnene. Hun er en, der gerne vil lege. Hun leger meget i naturen og med de dyr, der er i fantasiverdenen, fordi hun kan tale med dyrene, og hun har også spidsører, som de andre. Arnold er den mindste af de 3 børn. Han er den sjove. Han er meget klodset og kommer tit til skade og siger nogle fjollede ting. Han er den, der får tilskueren til at grine, og han har også spidsører som en elver, og har noget tøj på, som I kommer til at se på billeder. Barlius, han er på alder med de 3 andre børn fra Lalandia Fantasiverden. Han er også en dreng med spidsører, men han har horn og vinger, sådan røde vinger, og har sort tøj på, og bliver malet rød i hovedet, når det er, at han skal gemme sig som morderen, fordi det er ham, der slår Magnus ihjel, fordi han er jaloux, og også ham, der kommer til at slås med Sofie. Hermione, hun er fantasiverdens kloge figur. Hun har magiske kræfter, en masse magiske ting, og hun ved en masse. Hun hjælper Sofie med at give hende en sten, der kan hjælpe hende med at opklare mordet. Hun er meget rig, og hun går i pænt tøj og har lysvinger. Lone, hun er fantasiverdens politi. Hun har blå trøje og røde bukser og rød kasket. Hun er meget hjælpsom, og hun forsøger at hjælpe med at opklare mordet på Magnus fra sygehuset i Lalandia. Cecilie, hun er sygeplejerske, og hun er en af dem, der hjælper med at redde Sofie, og i tøjet, der ligner de almindelige sygeplejersker. Hvid trøje og grå bukser. Jens Ole, han er også sygeplejerske, og han har samme tøj på som Cecilie, med hvid trøje og grå bukser, og han hjælper også med at forsøge at redde Sofie. Ruth, hun er læge, og på sygehuset også, og hun forsøger også at hjælpe Sofie. Og hun har hvid trøje på, hvor der er et mærke med hendes navn, og så hun sorte bukser på. Dem, der spiller Lise og hendes 3 børn i den magiske verden, de kan ikke have andre roller. Men dem, der spiller Barlius, Hermione og Lone, det er også dem, der skal være sygeplejersker og lægen på sygehuset. Figurerne fra Nangelima. Jonathan, han er storebroren fra Brødrene Løvehjerte. Han er beskyttende og en kærlig bror, og han er meget modig. Han har gammeldags tøj på, som de brugte før i tiden. Karl, også kaldt Svebak, han er lillebroren af dem fra Brødrene Løvehjerte, og han går i gammeldags tøj. Tengil, han er den onde. Han er kriger, og det er ham, der skal frygt og terror i Brødrene Løvehjerte. Han går i krigertøj, så ligesom en soldat fra gammel tid, og han lige i starten, hvor han er med, der har han almindelig tøj. Jossi, han er ham, der forræderen. Han fortæller Tengil om frihedskampen. Han har almindelig gammeldags tøj på. Sofia er hende, der hjælper Jonathan i kampen i Brødrene Løvehjerte. Hun har også gammeldags tøj på. Hubert, han er den bedste bueskytte i hele Kirsebærdalen og i Rosedendalen, og han går i gammeldags tøj på. Mathias, han er ham, der hjælper brødrene med at gemme sig for Tengils soldater. Han har gammeldags tøj på og er en gammel mand. Bob, han er en minion. Han er naiv, klodset, elsker alle,
og meget kærlig. Katla er den farlige drage, som bliver lavet af papmaché med røde øjne fra lommelygter. Og så bliver det lavet sådan, at der kan komme røg ud fra hendes næse, og hun bliver halshugget, og hun har horn. Virkelighed eller fantasi? Scene 1. Hjemme på Magnus' værelse. Scene 1. Indstilling 1. Totalbillede af hele rummet. Det skal være et drengeværelse, som passer til en dreng, der går i 2. klasse. Værelset skal være fuld af minions, fordi han godt kan lide dem. Magnus sidder og laver lidt kruseduller på et stykke papir, kigger lidt over på døren og råber så: Mor, jeg keder mig. Moren siger så Offset: Så må du prøve at ringe til en, men husk, du skal stadig lave dine lektier. Magnus: Ja, det skal jeg nok. Magnus tager telefonen og ringer. Magnus siger: Hej, kommer du over til mig? Okay, hej. Magnus kigger opgivende ned på papiret igen og begynder at tegne lidt kruseduller på papiret. Scene 1, indstilling 2. Ultranært billede af papiret. Man ser på papiret, hvor der står: Hvad er sundhed nu og i fremtiden som overskrift. Lige under er der et par linjer, så det ser ud som om Magnus er begyndt på sin opgave. Der er nogle kruseduller nedenunder, som Magnus har siddet og stadig sidder og laver. Scene 1, indstilling 3. Halvnært billede af Magnus. Magnus lægger blyanten fra sig, river lidt i håret og ser forvirret ud. Så kigger han lidt ud i luften med den ene hånd på kinden og den anden på albuen. Han sukker dybt og ser ud som om han virkelig keder sig. Gaber meget højt og tager den anden hånd op på hovedet. Scene 1, indstilling 4. Nærbillede af Magnus' ansigt. Lidt efter gaber Magnus igen, og øjnene ser tunge ud. Scene 1, indstilling 5. Ultranært billede af Magnus' øjne. Øjnene ser nu meget tunge ud og lukker sig længere og længere i. Scene 1, indstilling 6. Halvtotalt billede af hele rummet. Det banker på døren, og Magnus bliver forskrækket. Han spjætter lidt og kigger forvirret rundt i rummet. Det banker igen, og Magnus rejser sig og går hen og åbner døren. Derude står Sofie, hans veninde, som er kommet på besøg. Magnus: Hej, Sofie. Hej, Magnus. Godt du gad komme, Sofie. Jeg lavede alligevel ikke noget spændende. Børnene går hen til bordet og sætter sig ned. Sofie: Jeg har noget med, som du skal se. Jeg drømte om den i nat. Magnus: Hvad er det for noget? Sofie: Bare vent, du bliver helt vild med det. Sofie tager en tegning op i tasken og lægger den på bordet. Magnus kigger på tegningen. Scene 1, indstilling 7. Nærbillede af papiret. Det viser en tegning af en maskine, og som overskrift står der tidsmaskine. Sofie: Vi kan bruge den her til at rejse ud i fremtiden. Scene 2, indstilling 8. Halvnært billede af børnene, der sidder ved bordet. Magnus: Ej ja, jeg tror, jeg har alle de ting, vi skal bruge. Sofie: Skal vi så ikke bygge den? Magnus: Jo, og så rejser vi lige så snart den er færdig. Sofie nikker, og de ser begge to glade ud. Scene 2, tidsmaskinen. Scene 2, indstilling 1. Totalbillede af værkstedet, som er inde i billedkunst. Børnene står og arbejder på tidsmaskinen. Sofie: Tror du, den vil virke? Magnus: Ja, selvfølgelig. Men hvad skal vi lave i fremtiden? Sofie: Vi skal finde nogle mennesker og se, hvordan de lever. Magnus: Tror du, de er sunde eller usunde? Sofie: Sunde, helt sikkert. Moren Offset: Husk nu også dine lektier. Magnus: Ja, vi er i fuld gang. Mor Offset: Det var godt. Hvad laver I derinde? Magnus: Vi bygger en tidsmaskine og rejser ud i fremtiden. Mor Offset: Bare I hjemme inden spisetid. Børnene kigger på hinanden og griner lidt. Scene 2, indstilling 2. Nærbillede af tastatur og hånd. Der pilles eller skrues eller laves noget på tastaturet, og pludselig kommer der lys i displayet. Eller også kommer det hele til at blive lavet på computeren med special effect bagefter det er optaget. Scene 2, indstilling 3. Nærbillede af børnene. De ser begge glade ud og kigger ned på displayet, der lyser. Eller også bliver det her også lavet på computeren bagefter. Scene 2, indstilling 4. Halvnært billede af værkstedet. Sofie og Magnus giver hinanden en high five og danser glade rundt. De pakker lidt forskellig mad, der ligger på bordet. Sofie: Vi skal også have den her med. Hun holder en colaflaske op i luften. Magnus: Ja, for det kan jo være, vi ikke kan tåle deres. Når de er færdige med at pakke, sætter de sig ind i tidsmaskinen. Scene 2, indstilling 5. Ultranært billede af displayet. Hånden skriver det årstal, de vil rejse til 3020 og fremtiden. Displayet lyser og viser det, der bliver skrevet, og også datoen i dag. Der kommer lidt forskelligt lys og lyd fra det, og så skriver det enten aktiv eller klar. Noget af det skal også vises på computeren, eller også laver vi det hele af den her indstilling på computeren. Scene 2, indstilling 6. Bagfra er børnene. Børnene sidder og holder godt fast, og foran dem kommer der en masse modlys, som bliver stærkere og stærkere. Det kan også være, at der bliver vist lidt film af det på tavlen foran dem, så det ser ud som om tidsmaskinen bevæger sig. Noget af det skal vises på computeren foran børnene, for at vise, at de rejser. Og til sidst bliver skærmen helt hvid, og noget af det bliver også lavet på computeren. Scene 3. Ankomsten til Lalandia. Scene 3. Indstilling 1. Totalbillede af Lalandia. Midt i landskabet ses tidsmaskinen,
og rundt omkring kommer de nysgerrige beboere hen for at se, hvad det er for noget, der pludselig er dukket op midt i. Døren åbnes, og alle beboerne rykker forskrækket tilbage og ser nysgerrigt til, mens børnene stiger ud af tidsmaskinen. Arnold kommer løbende ud fra siden og løber lige ind i tidsmaskinen. Scene 3, indstilling 2, nærbillede af børnene. Sofie og Magnus kigger forvirret rundt og smiler så til hinanden. Sofie: jeg tror det lykkedes. Vi er ikke hjemme mere. Magnus: men hvor er vi? Arnold offset: I er i vores land, LaLandia. Sofie: jamen hvor er det henne? Arnold offset: det er jo lige her. Scene 3, indstilling 3. Halvtotalt billede af alle beboerne i LaLandia. Kameraet flytter sig stille rundt i en ring, og her ser man alle beboerne fra LaLandia en af gangen. Scene 4, familien i LaLandia. Scene 4, indstilling 1. Totalbillede af familien i deres hus. Alle børnene sidder rundt omkring et bord og sidder og venter. Scene 4, indstilling 2. Halvnært billede af Lise. Lise står og laver mad. Scene 4, indstilling 3. Totalbillede af familien i deres hus. Lise sætter maden på bordet, og det begynder at tage noget mad på deres tallerkener. Lise sætter sig ved bordet og tager noget mad. Lise: velkommen i vores hjem. Vi er glade for, at I er her. Arnold er så ivrig for at tage noget mad, at han taber noget mad på Anne. Arnold: undskyld Anne, det er altså maden, der er levende endnu. Det er ikke min skyld. Anne: du er altid så klodset. Måske skulle du komme med ud og dyrke noget sport bagefter. Arnold ryster på hovedet og begynder at spise. Annette: nej, det er bedre, at du kommer med mig ud til dyrene. De er så sjove at lege med. Annette kigger over på Sofie og Magnus. Annette: måske I også vil med? Magnus: meget gerne. Vi vil gerne se stedet her. Sofie kigger over på Anne. Sofie: hvad slags sport laver I her? Anne: vi spiller meget fodbold, og så løber meget og sådan noget. Arnold siger med munden fuld af mad. Arnold: jeg gør ikke. Jeg kommer altid til skade. Lise: når I har spist, kan I vise vores gæster rundt. Alle børnene nikker og spiser videre. Scene 5, børnenes sjove tid. Scene 5, indstilling 1. Totalbillede af naturen. Man kigger lidt rundt i naturen i LaLandia gennem kameraet. Der er ingen lyd. Det kommer i redigeringen, hvor det er rolig musik. Børnene kommer i en samlet flok ind i billedet og pjatter med hinanden. De hygger sig rigtig meget. Scene 5, indstilling 2. Nærbillede af Barlios. Barlios kigger over på børnene, rigtig glad. Barlios: hej Anne, Annette og Arnold. Der kommer ingen reaktion fra de andre. Barlios: hvad laver I, og hvem er de nye? Barlios ser trist ud, fordi der ikke kommer noget svar fra de andre. Scene 5, indstilling 3. Totalbillede af naturen. Man ser børnene pjatte rundt, og Barlios står lige ved siden af og ser trist og lidt sur ud. Barlios: må jeg ikke være med? Det ser sjovt ud. Der kommer ingen reaktion fra de andre. Barlios: vi plejer altid at være sammen. Stadigvæk ingen reaktion fra de andre. De opdager slet ikke, Barlios er der. Barlios står lidt og kigger på de andre, der har det sjovt. Barlios går væk fra de andre, imens han ser sur eller ked ud af det. De andre fortsætter deres leg. Barlios sætter sig et stykke fra dem og ser på dem. De opdager slet ikke, at han er der. Efter noget tid går Barlios ud af billedet. Scene 5, indstilling 4. Totalbillede af børnene. Børnene er nu i gang med at snakke med alle dyrene. De sidder lidt og kæler for dem og løfter dem op. Barlios kommer ind i billedet. Barlios: ser I mig nu? Vi har ikke snakket sammen de sidste 3 uger. De andre børn ser slet ikke op på ham. Barlios: nå, altså hvor er I dumme? Vi plejer at være venner. Han går trist ud af billedet igen. De andre børn sidder stadig og leger med dyrene. Scene 6. Magnus er død. Scene 6. Indstilling 1. Halvtotalt billede af Magnus, der ligger død. Magnus ligger død på jorden. Der er blod mange steder. Sofie sidder grædende ved siden af ham. Hun rusker lidt i ham for at forsøge at vække ham. Våbnet ligger ved siden af. Det Magnus bliver myrdet med, det kan være et våben, der er en blanding af våben for fortiden og et våben for fremtiden. Eventuelt en bue, der skyder med patroner, gulerødder eller andre ting. Sofie: Lise, skynd dig at komme. Man ser børnene komme ind og blive meget forskrækket over at se Magnus ligge der. Nogle af dem græder, og andre bliver bange eller chokeret. Scene 6, indstilling 2. Nærbilledet af Lise. Lise gør meget store øjne og ser forskrækket ud. Lise: jamen søde ven, hvad har du dog gjort? Scene 6, indstilling 3. Totalbillede af stedet, hvor Magnus ligger død. Lise går hen mod Sofie, der stadig sidder ved siden af Magnus og græder. Sofie: det var ikke mig, jeg fandt ham sådan her. Lise: jamen så må det jo være en anden. Hun går hen og sætter sig ved siden af Sofie, som giver hende et stort kram. Lise: bare rolig, han mærker ikke noget nu. Anne: nej, han er en Angelima. Annette: der er der ingen smerte. Sofie ser forvirret over på børnene. En Angelima? Arnold: ja, det er der, hvor man kommer hen, når man dør. Anne: kender du ikke det sted? Sofie: lidt som i Brødrene Løvehjerte. Annette: den historie kender vi godt. Arnold: ja, den læste vores morfar for os.
Lise slipper Sofie let og kigger trøstende på hende. Lise: vi må finde ud af, hvem der har gjort det her mod ham. Politiet skal nok få det opklaret. Arnold: ja, de er super dygtige. Sofie ser surt over på børnene. Sofie: jeg gør det her selv. Den, der har gjort det, skal nok få betalt. Annette: det må man ikke. Anne: det er ulovligt. Sofie: jeg er ligeglad. Han er min ven. Scene 7. De forsøger at opklare mordet på Magnus. Scene 7. Indstilling 1. Halvtotalt billede af Sofie, Anne, Arnold og Annette. Sofie kigger på de 3 børn. Sofie: vil I hjælpe mig? Anne: hvordan? Jeg synes, vi skal spørge politiet. Jeg løber derhen med det samme. Anne forsvinder hurtigt ud af billedet. Arnold kigger efter hende. Arnold: jeg vil med. Arnold skynder sig efter Anne, men løber ind i et væggen eller et træ eller noget andet på vej ud. Arnold: au! Du skal ikke angribe mig. Jeg hjælper jo. Annette: jeg spørger dyrene, om de vil hjælpe os. Jeg kan snakke med dem, og de er mine venner. Annette forsvinder ud af billedet. Sofie: jamen så, ja, det gør jeg bare. Sofie går ud af billedet. Scene 7. Indstilling 2. Hallen er et billede af Annette og nogle dyr. Annette: kære venner, vi skal ikke lege i dag. Vi skal være detektiver. Vi skal hjælpe Sofie. Scene 7. Indstilling 3. Nærbillede af blæksprutten. Der er ingen lyd. Det kommer, når filmen redigeres. Men blæksprutten siger: jeg er den bedste detektiv, og jeg har mange arme, jeg kan bruge. Scene 7. Indstilling 4. Nærbillede af kaninen. Og her er der ingen lyd. Det kommer bagefter. Men kaninen siger: jeg synes, hun skal gå op til den kloge. Hun kan helt sikkert hjælpe hende. Scene 7. Indstilling 5. Totalbillede af Anne og Lone. Lone sidder og laver noget. Anne kommer løbende hen til Lone og siger forpustet: Lone, min mor vil snakke med dig. Der er sket noget slemt. Der er en, der er død. Lone lægger det, hun laver fra sig og kigger op på Anne. Lone siger: jamen kære dog, jeg kommer med det samme. Lone rejser sig hurtigt, og de 2 løber ud af scenen. Scene 7. Indstilling 6. Totalbillede af morstedet. Lisa og Sofie sidder ved siden af Magnus. Arnold kommer ind, men løber ind i noget og falder. Lise: pas nu på, Arnold. Arnold: det sker bare altid for mig. Annette kommer ind i billedet og går hen til Sofie. Annette: jeg har snakket med dyrene, og kaninen foreslår, at du snakkede med den kloge, altså Hermione. Hun kan helt sikkert hjælpe. Sofie kigger glad på Annette. Sofie: hvor finder jeg Hermione? Inden Sofie når at sige mere, kommer Anne og Lone forpustet ind i billedet. Lone får dem alle sammen lidt på afstand. Lone: I må ikke røre noget, ellers ødelægger I alle de spor, som morderen har efterladt her. Sofie rejser sig og går. Scene 8. Hos Hermione. Scene 8. Indstilling 1. Hallen er et billede af Hermione. Hermione sidder og kigger i en bog, og Sofie kommer ind. Sofie: hej, kan du hjælpe mig? Hermione kigger op af bogen og på Sofie. Hermione: jeg ved godt, hvorfor du er her. Sofie: hvordan ved du det? Hermione: jeg ved alt, hvad der er værd at vide i den her verden. Sofie: vil du så også, hvem der slog Magnus ihjel? Hermione: jamen sanden. Intet går min næse forbi. Hermione peger på sin næse. Sofie: vil du så ikke fortælle mig det? Hermione: først skal du svare på dette spørgsmål. Hermione kigger mistænksomt på Sofie. Hermione: hvad er sundhed? Scene 8. Indstilling 2. Nærbillede af Sofie. Sofie kigger forvirret ud i luften. Sofie siger: det kan være mange forskellige ting. Der er den fysiske sundhed, hvor man spiser sundt, sover godt og længere om natten, og hvor man skal dyrke en masse motion. Scene 8. Indstilling 3. Nærbillede af Hermione. Hermione siger: det har du ret i, mit barn. Men hvad mere? Scene 8. Indstilling 4. Nærbillede af Sofie. Sofie: men der er også mental og social sundhed. Scene 8. Indstilling 5. Nærbillede af Hermione. Hermione ser overrasket ud. Hermione siger: ja, men hvad betyder disse ting? Du må forklare dig bedre. Scene 8. Indstilling 6. Halvtotalt billede af stedet. Sofie: mental sundhed er det, som foregår inde i hovedet. Altså hvor man har for mange og måske dårlige tanker inde i hovedet. Det kan også være, at man stresser over det. Så er man ikke mentalt sund. Hermione: og hvad med den sidste? Sofie: social sundhed er, hvis man har venner og er god til at være sammen med dem. Altså hvis man ikke slås og sparker eller sådan nogle ting. Altså at man kan finde ud af at være sammen med andre på en god måde. Hermione nikker anerkendende. Hermione: du har helt ret, mit barn. Og fordi du kunne svare på det, har jeg en ting til dig, som kan hjælpe dig i fremtiden. Det er noget meget vigtigt og værdifuldt, så du må passe godt på det. Hermione finder en magisk sten frem for et skrin og giver den forsigtigt til Sofie. Hermione siger: du må passe godt på den. Den her kan vise folks mentale sundhed og hvad de tænker. Det kan hjælpe dig med at finde frem til det, du ønsker.
Sofie tager forsigtigt imod den og putter den i lommen eller en taske. Hun giver Hermione et stort kram, som kommer bag på hende. Derfor stivner hun i starten, men giver så et kram tilbage. Scene 9. Sofie finder ud af, hvem morderen er. Scene 9. Indstilling 1. Totalbillede af figurerne i Eventyrland. Lisa og hendes 3 børn sidder stille omkring et bord og ser trist ud. Lone sidder og snakker med dem og skriver noget ned. Balius sidder lidt for sig selv og kigger på de andre. Sofie kommer ind i billedet og går hen til de andre. Scene 9. Indstilling 2. Halvtotalt billede af familien og Lone. Lone, det er vigtigt, at I fortæller mig alt, hvad I ved, så vi hurtigt kan finde morderen. Arnold, jeg ved ingenting. Anne, jeg så det først, da jeg kom ind. Lone sidder og skriver tingene ned, som de siger. Sofie kommer ind i billedet med stenen i hånden. Sofie siger, jeg fik den her Hermione, og den skal nok hjælpe os. Hvis I tager den i hånden, viser den, hvem morderen er. Lone tager stenen først. Scene 9, indstilling 3, nærbilledet af den blå lysende kugle. Der er stille, og lyden kommer i redigeringen, hvor stenen så siger, det er ikke Lone. Hun har helt rene tanker. Scene 9, indstilling 4, nærbilledet af stenen. Stenen bliver givet videre til Lise. Scene 9, indstilling 5, nærbilledet af den lysende blå kugle. Der er stille, lyden kommer i redigeringen, men stenen siger, det er ikke Lise. Hun har helt rene tanker. Scene 9, indstilling 6, nærbilledet af stenen. Stenen bliver givet videre til Anne. Scene 9, indstilling 7, nærbilledet af den blå lysende kugle. Der er stille, lyden kommer i redigeringen. Stenen siger, det er ikke Anne, hun har helt rene tanker. Scene 9, indstilling 8, nærbilledet af stenen. Stenen bliver givet videre til Annette. Scene 9, indstilling 9, nærbilledet af den lysende blå kugle. Der er stille, lyden kommer i redigeringen. Stenen, det er ikke Annette, hun har helt rene tanker. Scene 9, indstilling 10, nærbilledet af stenen. Stenen bliver givet videre til Arnold, men han taber stenen ned over sin fod, og så kommer der en anden hånd ind og samler den op. Scene 9, indstilling 11, nærbilledet af den røde lysende kugle. Der er stille, lyden kommer på i redigeringen, men stenen siger, det er morderen. Her er der ikke rene tanker. Scene 9, indstilling 12, nærbilledet af Balius. Balius står med stenen i hånden og ser bange ud. Scene 10, Sofie konfronterer Balius. Det er slåssescenen. Scene 10, indstilling 1, halvtotalt af Sofie og Balius. Sofie kommer ind i billedet og tager stenen fra Balius. Sofie, hvorfor gjorde du det? Vi har ikke gjort dig noget. Balius, lige siden I er kommet, har mine venner slet ikke lagt mærke til mig mere. De har totalt ignoreret mig. Jeg har bare været luft for dem. Det var meget bedre, inden I kom. Derfor skal I ikke være her. Og du er den næste. Scene 10, indstilling 2. Når de slås, skal det være som en stumfilm, så man ikke kan høre deres skræmmesprog. Musikken skal være actionpræget. Flere detaljer kommer, når scenografgruppen har fået lavet slagsmålet. Det ender dog med, at kameraet filmer mod Balius. En hånd kommer tæt på kameraet, og kameraet vælter og kigger op i luften. Og her skal der være mange korte indstillinger hurtigt efter hinanden, så det ser ud som om det er mere action, og der sker meget mere. Scene 11, Sofie på hospitalet. Scene 11, indstilling 1, totalbillede af hospitalstuen, som er inde i drama. Man hører Sofies hjertelyd fra maskinen. Der står 2 sygeplejersker og en læge, der forsøger at få liv i Sofie igen. Ruth, jeg tror ikke, hun klarer den. Cecilie, jo selvfølgelig gør hun det. Jens Ole, du er jo den bedste, vi har. Ruth, vi skal skynde os. Hun har det ikke godt. Hjertelyden stopper, og der er en pibende lyd. Billedet bliver hvidt, og lyset fortsætter lidt. Scene 12, ankomsten til Nangelima. Scene 12, indstilling 1, halvnært billede af Sofie. Sofie ligger stille i græsset mellem nogle æbletræer. Hun begynder at bevæge sig lidt, rejser sig op, så hun sidder. Hun kigger rundt og ser fredfyldt ud. Scene 12, indstilling 2, totalbillede af Æbledalen. Det er et meget fredeligt sted. Hun ser, hun ligger tæt på en lille landsby med røde huse. Hun rejser sig helt op og begynder at gå hen mod den lille landsby. Scene 12, indstilling 3, halvtotalt billede af huset. Sofie kommer gående ind i billedet fra højre. Magnus sidder foran huset og snakker med 2 andre børn, en stor og en lille. Sofie går hen til Magnus og giver ham et kram. Sofie, hvor er jeg glad for at se, at du er her. Magnus, hvordan er du kommet her? Sofie, det var Balius, der også slog mig ned, da jeg fandt ud af, at det var ham, der havde skudt dig. Magnus kiggede over på de andre børn. Magnus, det har Jonathan og Karl, men alle her kalder ham for Tvebak. Sofie hilser på de 2 drenge. Ud af huset kommer der en kvinde og hilser på Sofie. Kvinden siger, du må være Sofie. Sofie, ja det er jeg. Kvinden siger, jeg er drengenes mor. Jeg var ikke ret længe i Nangiala, for da jeg kom hen til mit hus i Rosendalen, fandt jeg ud af, at mine børn boede i Kirsebærdalen. Så jeg tog straks afsted over bjerget for at finde dem. Men jeg blev ramt af en pil. Jeg nåede kun at se en mand med en bue, og så faldt jeg om.
Men det vigtigste er, at vi alle sammen er her nu, og det er jeg glad for. Scene 12, indstilling 4. Halvnært billede af Tingil. Tingil kommer ud af døren, strækker sig og ser meget glad ud. Scene 12, indstilling 5. Totalbillede med dem alle sammen. Tingil går hen til de andre, kigger undrende på Sofie. Tingil siger, du må være ny, jeg hedder Tingil. Sofie nikker og kigger forskrækket op på Tingil. Scene 12, indstilling 6. Halvnært billede af Sofie og Magnus. De står lidt fra de andre og snakker. Magnus, ja det er ham, der var den onde i Brødrene Løvehjerte. Men her er han god. Han er en gammel mand, der bor sammen med deres mor. Tvebak kom hen til Sofie og Magnus. Tvebak, Tingil var en meget ond mand. Han tog Rosendalen til fange og dræbte en masse. Kun fordi han ville have magten over hele Nangiala. Det var derfor, vi var i krig mod ham. Vi vandt kun fordi Jonathan tog Katlas horn og dræbte Katla. Du ved vel, hvem Katla er, ikke? Sofie, jo det ved jeg. Er den også god? Magnus, det er den. Den beskytter os alle sammen nu. Her er ingen ondskab. Alt er godt her. Scene 13. Livet i Nanglama. Scene 13. Indstilling 1. Totalbillede af alle figurerne i landet. De er alle i fuld gang med at spille fodbold og griner og fjoller rundt. Sofie. Jossi, du skal ikke være dommer mere. Du skal ikke holde med det ene hold, men du skal være neutral. Du må ikke forråde os, som du gjorde i Jala. Jossi kigger grinende over på Sofie. Jossi siger, Sofie og Mathias, så skal I heller ikke holde med Brødrene Løvehjerte og hjælpe dem. Mathias, måske er det bedre, jeg er dommer. De nikker alle sammen og spiller videre. Scene 13, indstilling 2. Halvnært af Jossi, Hubert og Sofie. Sofie, du er god til at spille det her, Hubert. Hubert siger, jeg er lige så god, som jeg var den bedste bueskytte i hele Kirsebærdalen og Rosendalen. Jonathan, det er rigtigt. Han er vores bedste spiller. Jonathan og Hubert giver hinanden en high five. Scene 13, indstilling 3. Totalbillede af Æbledalen. Der er fred over det hele, og folk hygger sig. Nogen sammen, og nogen sidder alene og laver lidt forskellige ting. Moren kommer ud af huset og går direkte over til det sted, hvor brødrene og Sofie og Magnus sidder. Scene 13, indstilling 4. Nærbillede af moren. Kvinden siger, Tingil er blevet meget mærkelig. Han fabler hele tiden om, at han vil være konge. Han har taget en mærkelig kappe og en hjelm på, og han er også begyndt at snakke om Katla og et horn. Scene 13, indstilling 5. Halvtotal billede af børnene med moren bagfra. Tvebak, jeg vidste det. Nu starter det hele forfra igen. Jonathan, bare rolig Tvebak. Vi skal nok få ham stoppet denne gang, inden han kommer rigtig i gang. Sofie, forhindrer ham i at få fat i Katla. Men hvordan? Magnus kigger over på Sofie. Magnus, vi må hjælpe dem. Sofie nikker. Sofie, ja, vi må drage over til Katlas hule før Tingil. Scene 14. Ude på eventyret. Møder Bob på vejen. Scene 14. Indstilling 1. Nærbillede af Mathias. Mathias, vi må begynde at samle tropper. Skynd jer ud og sig det, men Tingil må ikke få noget at vide. Scene 14. Indstilling 2. Halvtotalt billede af Sofie og Magnus. De kommer gående stille og roligt hen ad en vej. De ser noget gult, der står i vejkanten. De stopper op, når de kommer hen til den gule ting. Scene 14. Indstilling 3. Nærbillede af Bob. Der er ingen lyd eller bevægelse, men lyden kommer efter optagelserne i redigeringen. Men Bob siger, Bob, mig, væk, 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 hjælp, mig. Scene 14. Indstilling 4. Nærbillede af Magnus. Magnus siger, hedder du Bob? Du hører da ikke hjemme her. Scene 14, indstilling 5. Nærbillede af Bob. Bob siger, ja, Bob, nej, væk, væk, hjælp. Scene 14, indstilling 6. Nærbillede af Sofie. Sofie siger, er du blevet væk, og vil du have vores hjælp? Følg du bare med os. Vi skal nok finde de andre minions, men du hører da ikke med i den her historie. Scene 14, indstilling 7. Halvnært billede af Sofie og Bob. Sofie løfter stille Bob i sine arme, og det begynder at gå igen. Scene 14, indstilling 8. Nærbillede af Bob. Bob siger, tak, tak, væk, væk, væk. Scene 15, Katlas hule. Scene 15, indstilling 1. Totalbillede af stedet, hvor Katlas hule er. Børnene kommer gående hen mod hulen. Der kommer røg ud af hulens indgang. Der er et par røde øjne, som er lygter, der lyser ud af indgangen. Børnene nærmer sig fra højre. Når de kommer tættere på, kommer der et brøl inde for hulen. De stopper lidt forskrækket op, venter lidt og går så tættere på. Scene 15, indstilling 2. Halvnært billede af grotten og hulens indgang. Magnus og Sofie står uden for indgangen til grotten. Sofie, godt vi fandt Bobs venner, så han ikke skulle med herhen. Magnus, det er utroligt, at de også er kommet herhen. Sofie, tror de døde hjemme i vores tid så? Magnus, det må de jo være. Eller måske i fantasiverdenen, siden de er her. Der kommer et brøl inden for grotten, og børnene farer sammen. Sofie, tror du det her er en god idé? Katla bor jo derinde. Magnus, ja selvfølgelig. Vi skal jo få fat i hornet. Sofie, er du slet ikke bange? Magnus, nej da, jeg er jo kriger. Katla stikker hovedet ud af hullet,
Der kommer røg ud af næseboren, og hendes øjne lyser rødt. Magnus bliver så bange, at han besvimer. Sofie stiller sig foran Magnus med den magiske våben, det hun har fået fra den magiske verden. Efter lidt kamp hugger hun hovedet af Katla. Hun sætter sig ved siden af Magnus og rusker ham i ham og siger hans navn. Scene 16. Tilbage på Magnus' værelse. Scene 16. Indstilling 1. Han er et billede af Magnus. Magnus sidder med hovedet nede i armene, der ligger på bordet med lukkede øjne. Sofies hånd kommer ind i billedet og tager fat i hans skulder og ryster det lidt. Sofie: Magnus, jeg er her nu. Vågn op. Magnus rejser sig forvirret, hovedet fra armene og kigger op. Scene 16, indstilling 2. Nærbilledet af Sofie. Ser forvirret ned på Magnus. Sofie: Hvorfor sidder du her og sover? Scene 16, indstilling 3. Nærbilledet af Magnus. Ser søvnigt op på Sofie. Magnus siger: Det gør jeg heller ikke. Vi har jo været i fremtiden. Scene 16, indstilling 4. Nærbilledet af Sofie. Sofie er stadig forvirret ned på Magnus. Sofie: Nej, jeg er jo lige kommet. Sofie kigger smilende på Magnus. Sofie: Vi skal jo hjælpe hinanden med lektierne. Scene 16, indstilling 5. Han er et billede af børnene. Sofie sætter sig ned ved siden af Magnus og ser forvirret på ham. Kameraet zoomer fra halvnær til halvtotal. Billedet af børnene, imens de sidder stille, eller det ser ud som om de er i gang med opgaven. Midt på bordet ligger den magiske sten, som Sofie har fået af Hermione og Katlas horn. Kameraet zoomer ind på de ting, der ligger midt på bordet, og når man kan se stenen som et ultranært billede, hvor den flammer med den grønne sten, og så slutter filmen. Hvad er en kortfilm? En kortfilm, som det ligger i ordet, en film, der er kort på mellem 5 til 15 minutter. En kortfilm sammenlignes som regel med et dæk kort og klar. Filmen den omhandler en enkelt hændelse, f.eks. at være et øjeblikssituation, stemning i et landskab. I en kortfilm er der som regel ikke en konflikt, som der er i en almindelig film. Når man ser en kortfilm, det vil sige, så lærer man de roller at kende igennem den måde, de ser ud, og det de siger, og på den måde, de opfører sig. Det er ikke så meget forklaring i det. Det kan også være kropssprog og handlinger. Så det er det ydre, der fortæller, hvordan deres tanker og sådan noget er, fordi det er der ikke tid til i en kortfilm. De 7 parametre. De bedste kortfilm har kun én hovedrolle, og det er hans eller hendes historie, der er det centrale i filmen, og som instruktøren ønsker at fortælle. Det vil sige, at der sker ikke en masse andre ting, udover det, som der sker for hovedrolleren. De bedste dramatiske øjeblikke skabes af personer, som træffer meningsfulde valg i samspil med andre. Det vil sige, at de skal tage nogle valg, hovedpersonerne. Vi skal inden for de første få minutter have kendskab til hovedrollen, og hvad det er, de går ud på, og hvordan historien er bygget op. Filmens handling bør være lige så spændende for hørelsen som for synet. I de fleste kortfilm, der er der en bestemt ting, der er vigtig for historien. Historien i en kortfilm bør være så enkel, uden for mange detaljer, at der bliver god plads til, at tilskueren kan fordybe sig og tænke over og være nysgerrig over historien, der bliver fortalt i filmen. I en god kortfilm, der er alt det, der egentlig ikke er vigtigt for historien, det er ikke med. Det skal være koncentreret af historien. Altså det vigtige, der er tilbage, og alt det, der ikke er vigtigt for historien, det kommer ikke med. Vigtigt, når man skal filme. Og når du filmer, så er det vigtigt at holde kameraet så stille som muligt. Have fokuseringen, altså det vil sige, det der er skarpt på de ting, der er vigtige. Det kan være for eksempel hovedpersonens øjne, eller personen i sig selv. Så det, der er skarpt, og ikke det, der er bagved, der er skarpt, men personerne. Og jeg tror nok på iPadsen, der er en rød firkant, og der var den røde firkant af det, der er i fokus. Og når man filmer, jamen, så er der jo forskellige dybder i et billede. Det er jo ikke bare et helt fladt billede. Der er forgrunden, det vil sige det, der er tættest på kameraet. Det kan være et bord eller en gren. Og så er der mellemgrunden, det der hvor tingene de sker, som regel hvis det ikke er den nære billede. Så er der baggrunden, det kan være naturen ude i skoven på skolen. Når du filmer med kameraet, så skal du tænke over, hvor de vigtige personer eller ting er i filmen. Det skal ikke være sådan, at personen lige er midt i hele tiden. Det må godt være sådan, at de er lidt i den ene side, som det hedder det gyldne snit. Hvis man deler et billede op i 9 felter, så skal de stå i en af de der steder, hvor enten de samler linjerne, eller også på en af linjerne. Der er frøperspektiv, hvor kameraet det filmer nedefra og op. Det vil sige, at kameramanden sidder på knæ, eller sidder ned og filmer op på personen. Det får dem til at virke farlige, og sådan om de har magt. Det er godt til at vise, når de slår sig, når det er, at han slår hende. Og
jamen det får også personen til at se meget stærk ud. Fugleperspektiv, det er når kameraet filmer oppefra og ned på personen eller området, og det får personen til at se mindre ud og se ud som om, at de er noget bange eller skræmt eller ikke så stærk. Normal perspektiv, det er når kameraet er i samme højde som personen. Det får personen til at virke neutral, og det kan være nemmere for tilskuerne til at føle, at de kender personen. Super totalt billede. Her er kameraet langt væk fra det hele. Det giver et godt overblik over stedet, hvor mange der er der, og hvordan det ser ud. Det viser så filmens sted, og også miljøet, hvordan det er at være der. Og det kan være, når de ankommer til de forskellige verdener. Totalt billede. Her er vi lidt tættere på. Det giver en idé om, hvad flere personer de laver. Det viser personerne i fuld figur. Det er godt til at vise de magiske, eller de mennesker, der bor i fantasiverdenen, Lalandia, og hvad de laver. Halvtotalt billede viser personerne fra knæen eller hoften og så op efter. Det er god til slåskampe, som når figuren skal redde. Det er god til at starte, altså en scene med. Og så derefter den nærbillede, også godt for at vise den enkelte skuespillers eller figurs reaktion på de forskellige ting. Halvnært billede. Her kan vi se personernes ansigtsudtryk. Det er god til at vise samtaler, hvor der er fokus på samtalen og reaktionerne. Vi kan se deres tøj, deres forhold til hinanden, men ikke så meget, hvad der ellers sker. Nærbillede. Det er godt til at vise følelser. Man ser detaljerne i ansigtet og deres mimik, så vi kan aflæse deres tanker og reaktioner. Det kan være en hånd, der skruer på skruetrækkerne i tidsmaskinen, eller laver nogle andre ting. Eller når de ankommer til nye verdener, så man kan se, hvordan de reagerer på, at de er der. Ultranært billede. Det viser detaljerne, altså meget tæt på, hvor kameraet det filmer meget tæt på en bestemt ting. Det viser nogle stærke følelser, eller der er nogle ting, man virkelig skal lægge mærke til i filmen. Bruger man det her. Rekvisitter, det er alle de ting, der er med i filmen, såsom de dyr og ting, vi har lavet os piger, der er med, og de ting, der skal bruges på sygehuse. De ting, der er med i filmen, jamen, det har stor betydning for den tid, det skal vise, at det bliver filmet i. Det vil sige, dem fra fantasiverdenen Lalandia, jamen, det er jo i fremtiden, så de må godt have noget fremtidstøj på, og have nogle fremtidsting, eller fantasiting også. Er det gamle tøj og sådan noget, jamen, det er fra en Angelima, så man kan se, at det er fra fortiden. Der er nogle farver, dem forbinder man med varme ting, for eksempel solgul og ildrød. Andre farver forbinder man med kolde ting, for eksempel isblå eller snehvid. Typisk oplever vi rød, orange, gul som varme farver. Grøn, blå og lille som kolde farver. Blå, det kan være tillid, harmoni og ro med, at det er en person, man kan stole på. Grøn, det kan være håb, eller noget med, at de er unge, og sådan noget, hvis de har en masse grønt på. Gul, det kan betyde varme, personerne de er glade, hvis de har meget gult på, eller der er gult omkring dem. Hvid, det kan betyde renhed, uskyldighed, sådan at det er en god person. Rød, det kan være kærlighed og lidenskab. Jamen, det er en rigtig sød person, men det kan også være fare eller raseri med, at de er sure. Sort, det kan være uhygge, død, sorg med en, der har en masse styrke, altså at det er en stærk karakter deri, eller en, der er farlig. Man kan for eksempel give de forelskede hovedpersoner rødt tøj på, eller lade en sort fugl varsle død. Men når de for eksempel skal slås, så kan man godt, må man godt ryste lidt med kamera, men ikke sådan, man slet ikke kan se, hvad der sker, men bare flytte kameraet lidt frem og tilbage. En frame, det er et enkelt billede, altså, hvor de ikke bevæger sig, men sådan som et almindeligt billede, men det kommer vi ikke rigtigt til at bruge. En indstilling er et stykke film, der ses, altså for eksempel hvor der er et kamera, de filmer en person, og så skifter det over og filmer en anden person, eller fra den anden side, eller et eller andet. Når du filmer, så er det også vigtigt, at du stiller dig et sted, hvor der ikke er masser af lys lige mod iPad'en eller kameraet, fordi så kan man ikke rigtig se, hvad der sker, men du skal stå sådan, der ikke er så meget lys lige mod dig. Der er lys over det hele på billedet. En frame, det er et enkelt billede, hvor de ikke bevæger sig, men som et almindeligt billede, men det kommer vi ikke rigtigt til at bruge. En indstilling er et stykke film, der ses, hvor der er et kamera, de filmer en person, og så skifter det over og filmer en anden person fra den anden side eller et eller andet. Det er en indstilling, og hvis man bruger mange kort filmklip, skaber det spænding og er god til actionscener. Det er det, vi skal bruge, når de slåsser. Og hvis man filmer et længere stykke af gangen det samme sted fra, jamen, så det skaber mere ro i filmen og giver tilskueren tid til at tænke sig om. En scene, består af en bestemt række af de der små film. Det er samme sted, og når man klipper i en film, så er det fra den ene film til den næste film. Altså de der små filmklip. Det kan man gøre på forskellige måder, og hvis der er mange små optagelser, kan man bruge der hvor de slår sig. Hvis der er længere filmklip, så skaber det mere ro, og så har det et
langsomt klippetempo. Linjerne i billedet, der er vandrette linjer, altså dem, der går på samme linje som retning som vandet, det gør. Det skaber ro og stabilitet, fred og harmoni. Det kan også udtrykke en stilletalt. Lodrette linjer virker kraftfulde, de virker imponerende og overvældende. Altså det giver et udtryk af styrke, og pigen hun eventuelt kæmper mod politiet, men det gør hun jo så ikke i filmen. Og så er der de skrålinjer, det er action og dynamik og uro. Det betyder altså, når vi for eksempel filmer slåskamp, så kan vi vende kameraet lidt, så det ikke er helt lige, men lidt skrå. Fordi så kommer der mere bevægelse og fart og dynamik, som betyder, at der sker noget mere. Og man kan bruge lyden i en film rigtig meget. For eksempel hvis der er, at man skal vise en masse ting, og så kan man sætte lidt mere uhyggelig lyd på, eller når de ankommer til Angiala, jamen så er det stille og rolig musik. Og det vil sige, at musikken, den betyder faktisk rigtig meget. Hvordan filmen og den følelse, dem der ser på det, ser filmen, hvad reaktioner de får. Men der var, at skuespillerne de snakker, det skal selvfølgelig være deres stemmer, man kan høre os. Men andre steder, der kan vi godt se noget lyd på, eller noget musik på. Og så har jeg også fået en masse lydeffekter og sådan noget, vi kan bruge. For eksempel, når der bliver slået, eller fordi hun ligger på hospitalet, og man kan høre hendes hjertelyd, og hvor hjertet så bare stopper, hvor det siger beep til sidst, for at vise, at hun er død der. Der ligger som regel mere vægt på billedsiden i en kortfilm, da det her størstedelen af fortællingen sker.